Halløj til alle sammen, velkommen. I dag der skal vi spille et flight simulator, og ja, vi skal flyve fra Madeira International Airport. Og det her det er en rigtig kort tur, og grunden til at jeg valgte Madeira, det er fordi der er en lufthavn meget i nærheden, hvor ruten også er meget nem. Så jeg vil simpelthen lave sådan en lille tutorial, og ja, vi kan også lige se på mit skin udenfra. SAS. Mega fedt skin. Jeg har faktisk lige downloadet det. Det er rigtig fedt. Så vi skal simpelthen ind og flyve lidt i dag. Og husk lige at kalibrere jeres controller her, før I begynder at flyve. Ja. Så det vi starter med, det er, at vi skal simpelthen på autopilot. Så vi kan trykke i cockpit her. Så vores heading, den er 51, men den plejer at være 50. Det ved jeg ikke hvorfor. Den plejer at være 50, når jeg plejer at spawn, så spawn. Det er nemmere. Det lyder lidt mere som Minecraft. What the fuck? No, fuck det. Vores altitude, den skal vi simpelthen have meget forholdsvis lavt. Vi skal faktisk have den på 2800. Jeg vil meget gerne have den på 750, men vi tager den på 2800. Og husk når I starter at tage den her flight director switch på. For det er borgdageligt. Vores speedhole selector, den skal vi have op på forholdsvis også lavt. Det bliver faktisk kun 200 km i timen. Og så tager vi speedhole til. Det kan vi ikke lige nu. Fuck that shit. Jeg skal lige auto throttle til, og så speedhole selector. Men det er ikke så godt at aktivere det, fordi så begynder vores engines faktisk allerede at køre. Så når vi sætter det her ind, så skal vi ind i virtual cockpit. Vi går ind herover og sætter vores vertical speed til 2500. Og det er sådan hvor hurtigt man kommer op i luften. Så skal vi have vores landingslys til. Finder du lige her. Så skal vi herop og tage sele og ikke ryger skilt på. Når vi har gjort det, så skal vi faktisk vi kan lige gå over på højre side, hvis det er nemmere. Lige zoome lidt ud. Så kan vi se her, hvis vores flaps, den skal sådan lige lige nu. Og det er 25%. Rigtig dejligt. Vi går på virtual cockpit, og så lad os lige få lavet et lille bitte take-off. Så husk at have parking brake på, fordi at når det er en kort landingsbane, take-off bane heller, så er det meget godt lige at parking brake på, så lige få meget motoren op, og så slippe parking braken, og så flyver vi bare afsted jo. Så speedhole selector, autopilot, heading hold switch, og så kan vi se, når den her rammer 90, så fjerner vi vores det her, så skal vi fjerne vores parking brake. Så det er bare dejligt. Jeg gør noget sådan noget. Hvorfor dog det? Det ved jeg ikke. Nå, men vi skal lade vi lige køre lidt. Og når vi nåede hertil, så sætter vi vores flaps på fuld. Og når vi når sådan cirka, hvad kan vi se? Ja, når vi når sådan cirka hertil, så tager vi vores altitude holder på. Og så skulle vi meget gerne sådan selv komme op i luften, men I kan også godt lige hjælpe lidt ved lige at hive lidt i stangen. Stangen døde lidt klam, men fuck det. Og så er vi simpelthen i luften. Det var jo meget nemt lige at komme i luften. Så vi tager lige vores landingslys af. Og landingslys, det bruger man faktisk når man take off for uden pis. Så ja, og vi skal lige vores gear op. Sådan der. Og flapsene helt op. Dem finder I her. Hvis ikke I har controller, så er det bare at hive den helt op. Og det er simpelthen bare, hvis den står her, som den gjorde før, så er det bare holde musen inde og trække den helt op. Ja, så nemt var det. Godt, så nu vi kommer op i luften, så skal vi have vores seleskilt af. Jeps, og så flyver vi lige. Nå, drenge og piger, så er vi kommet i luften, og grunden til at jeg lige gik der, det var simpelthen fordi jeg fik en af mine gode venner Simon på besøg, og det er jo bare dejligt. Så vi kører nu.
liv nu. What the fuck. Så vi skal simpelthen have vores fly lidt over til højre, så vi kan lande på Portugal International Airport, og det er bare at trykke på i setting. Sæt den lidt over her. Jeg tror, den skal vi ikke røre ved. 75 cirka. Så når vi har gjort det, så er vi simpelthen i luften. Og vi kan se, at jeg har mit danske SAS-skin på. Det er bare Bo Daily. Og jeps. Vi skal lande med 150 km i timen. Fordi det er en meget god fart at lande på. Ja. Yeah. Og det er simpelthen vores fly her. Jeg bruger ikke IAS, fordi at det er kun til lange ture, synes jeg. Men selvfølgelig nu er vi overhovedet i kontakt til Portugals lufthavn, så vi lander faktisk uden de vigtige. Og det er bare swag. Så vi kan se, Portugals lufthavn, den er herovre. Og vi kan se allerede, det er faktisk meget godt, det lige kom frem der. Skal vi lige herovre. Lige her, der. Yep, som vi kan se her, så er det her faktisk landingsbanen. Så jeg vil faktisk meget gerne lige have rykket vores dertil cirka. Fordi så når vi kommer herud cirka, og den er der, lufthavnen, så vender vi, så vi kører i den her retning, flyver i den her retning, og lander. Så det er jo god daily. Og den er også meget nem at finde lufthavnen. Den er jo bare, når vi kommer lidt længere, så er det bare lige at dreje lidt til venstre. Og vi flyver også pænt lavt faktisk. Vi er 2800, faktisk som jeg allerede har sat den. Så det gør, at vi tager lige altitude holderen af, går ned og sætter vores vertical speed til 200, og sætter vores højde til 2400 og tager den på. Fordi så kan vi se, så rører vi. Vi skal meget gerne lige røre lidt ned i fart. Eller ikke i fart, det er i højde. Det gør vi også nu. Så vi skal simpelthen også lige have vores speed, og det er simpelthen bare at sætte den til 100 og... Vi skal lige få 50. Godt, der. Vi skal lige have vores heading også til at komme lidt derover endnu. Vores landingslys på. Gear ned. Og flaps på... Ja, det er det 25%. Ja, 25% godt. Så skal vi have vores sele, eller altså på. Så nu har de fået at vide, at de skal se på. Det er bare bagdale. Jeg sidder lige og drikker lidt Faxe Kondi. Og min ven Simon, han sidder simpelthen og skriver med sin sødeste veninde Annabelle. Så de sidder lige og skal skrive lidt sammen. Så han har lige hugget min telefon. Hvad? Nemlig. Jeg ved ikke lige hvorfor vores fly rykker så lidt. Se, fordi der er lidt vind. Nå, så vi se. Og grunden til at jeg ikke kan rykke noget lige nu, det er simpelthen fordi der er autopilot på. Så lad os lige se på den her, og så lige få vores heading sådan, den der bangdime, den skal være 20. Så heading. Sådan der cirka. Ja. Og vi lander simpelthen med uden autopilot, fordi at det gør man heller ikke i virkeligheden, og det er man sgu heller ikke med autopilot. Det var kun Simon, der kunne finde på det, ham min ven der. Han kunne godt finde på at lande med autopilot. Simon, vil du ikke lande flyet? Godt eller dårligt? Hvad? Godt eller dårligt? Du skal bare prøve så godt du kan.
Så lige sætter os lige op. Det er bare shift enter, så kommer vi lidt op. Først så kort det. Oh shit. Ja. Nu er solen så. Det var ikke godt. Oh shit, not good. Så vores flaps her, den skal vi have ned på 38% cirka. Men ja, så er jeg godt. Vi kan lige se vores fly. Og vores flaps, de er her, så vi kan se. Meget godt. Godt. Så vi kan se allerede, at vores landingsbane er derovre. Så lige sætte os lidt ned. Se, man kan rykke for meget. Se, her vil Simon nemlig gerne sidde. Så han næsten ikke kan se en skid. Nej, Simon han vil gerne sidde heroppe. Tænk at se nu. Godt. Og jeg skal nok kalde på dig, når du skal komme, Simon. For helvede, den der banklejr med hele tiden. Du skal i hvert fald ikke den vej, det kan jeg godt sige. Så vi skal lidt herover af. For fuck's sake. Gør ikke noget, hvis de lige kommer til at røre sådan en lille smule til den. Bare ikke lige for meget. 20 cirka. Det er bare dejligt. Så nu kan vi se, så kommer vi ind, og vi skal meget for fuck's sake røre den hele tiden. Vi skal ikke det. Sorry. Autopiloten fucker lige lidt nu. Nå. Som I kan se, så er lufthavnen derovre. Og jeg kunne, sådan en som mig, kunne godt finde på at, allerede tage autopiloten af nu. Så vi skal lige over på en 30 heading cirka. Vi er på 31. Godt. Så vi skal også lige lidt ned. Vi tager lige altituden af, og så tager sådan 400 cirka. Og tager altituden ned på 1200 og tager den på. Så rører vi også lidt ned. Godt, så det vi gør nu, at vi tager vores heading selector af, og så kan vi faktisk styre flyet. Og det var også det, jeg gik efter. Så vi lige selv kunne styre flyet. Men højden, den styrer den faktisk selv. Det er faktisk kun styringen, vi styrer. Så den her, den sætter vi lige ned på en 500, ikke for meget. Og som sagt, det er en pæn kort tur, det her. Så vi sætter ned på 800. Og så lander vi ellers i Portugal International Airport. Men navn til, hvor I finder Madeira, altså øen hen, det skal jeg nok skrive ned i beskrivelsen. Fordi jeg havde i hvert fald svært ved at skrive det første gang, men så kom det sådan helt af sig selv, sådan duk. Så vi skal have vores altitude ned i 500, og den der ned i faktisk 700, fordi vi kommer den er pænt lang tid om at komme ned i hvert fald, synes jeg. Og husk nu, det er en ø, så I skal ikke tænke over, at det er forvandet op. Det er faktisk for øen op, og jeg ved, jeg har ikke nogen mål på, hvor høj øen er. Ellers så vil det være faktisk lidt nemmere. Så det vi gør nu er, at vi har i hvert fald ikke hele autopiloten af lige nu. Vi skal have speedhole selector på i hvert fald. Men det vi gør nu, fordi den er lidt lang tid om at komme ned i altitude. Hvis ikke den kommer ned inden for lidt tid, så er det ikke særlig godt. Men Simon, han skal sikkert til at tage over nu. Så nej, Simon vil lige vil være. Fuck det er shit. Så lander jeg det bare. Så vi har taget okay, han vil ødelægge det, så lige meget, så tør jeg ikke. Så vi har simpelthen taget vores altitude af og tager autopiloten af. Vi har stadig speedhole selector på. Og så lander vi ellers slået manuelt. Og flaps, den skal være på fuld nu, helt ned. Og så lander vi ellers. Og husk for godt sikkert til auto throttle af. Det er ikke så godt. Altså jeg kan se, at vi er pænt højt lige nu, men det er fordi vores autopilot den lige fuckede lidt. Så vi kommer ned pænt hurtigt. Så vi gør sådan her, auto throttle af, og speedo selectoren også af. Så lander vi. Så det er nu givet den ikke lige at lande jo selvfølgelig. Og så lander vi. Okay, det var en meget forholdsvis hård landing. Vi tager reverse thrust af, det er bare at tage gashåndtaget helt tilbage. Speed brake.
fuld. Og så er vi landet. Flapsene tager vi helt op. Og jeg vil også lære lige at shutdown flyet. Det var meget nemt, men alligevel meget godt at vide. Så landingslysene er af. Og den her må selvfølgelig ikke ryge jo. Det er not good. Så vi gør lige sådan her. Vi skal også lige have vores taxilys på. Og den finder jeg lige her. Sådan til. Og så skal vi ellers lige køre ind og parkere vores fly. Så spilder jeg jo selvfølgelig lidt faktisk Kondi. Spiller du noget af Klapmongs? Nå. Så jeg kan se lige nu, at vi skulle faktisk have været dernede af, hvor man normalt parkerer, men det nåede vi selvfølgelig ikke. Og, det er min mouse, og det er... Så vi skal parkere lige her, nu skal I se. Og det er med den her lufthavn, der skal vi faktisk køre helt herud og parkere herud. Lidt mærkeligt, men sådan er det bare. Og husk at komme helt ud, så ikke der er andre fly, der skal taxi ud af de rørflyet. Så lige her. Skrid, Simon. Hvis jeg havde webcam på lige nu, så ville jeg nok have tænkt, what the fuck? Nå, vi skal have shutdown flyet, det gør vi her til de her 200, så for satan. Vi skal lige have de der 200 der. Og parking brake på. Hold kæft, Simon. Nej, det var sgu lige være hælde. Faktisk Kondi i mit fjes, mand. Så vi kan se her, taxilys af, den her skal der. Og så skal vi lige have fundet vores... Simon, den står lige og... Brad, det siger vi lige. Off. Se, APU switch, den er jo... Simon. Den her starter switch, det er til motorerne, der skal starte, så det skal vi ikke lige bruge lige nu. Det her af. Og åbne døren. Selvfølgelig, det her, det er en faktisk parkeringsplads, hvor der ikke er nogen gate, der kommer over mod os, så som I kan se, så holder vi sådan her lige nu. Jeg ved ikke, hvorfor det lige... Motoren er helt slukket. Det er bare vinden, der driver dem lige nu, tror jeg. Godt. Så mange tak fordi I så med på den her Flight Simulator tutorial video. Madeira og til Portugal International Airport. Mit navn er Markus, og vi ses næste video.